Hej og velkommen til endnu en video, hvor vi skal kigge på den mindste overraskelse, der er i dag. Den tidligere formand for Venstre har været ude at sige, at Mette Frederiksen skal ikke holdes til ansvar, så for ikke at komme bagefter, så skynder den nuværende formand sig ud og freder Mette Frederiksen. De lovede begge to vælgerne før valget, at selvfølgelig skulle Mette Frederiksen stå til ansvar, og nu er de begge to vendt på en tallerken, fordi at de kan godt lide lugten af læder i en stor Audi. Og derfor så skal man jo... Øh, man skal heller ikke være for hård ved Mette Frederiksen. Herre Gud, hvad er en minkskandale mellem venner, når der er store biler, biler, man kan få? Vi vidste jo, at vi er kommet. Nu er Lykke var ude, men hvordan er det så blevet modtaget? Stor folk og jubler og siger, Jakob Ellemann, du stolte, stærke soldat, der sagde, du vil ikke gøre Mette Frederiksen til statsminister, du er nu gået så langt, så du vil sige, jeg freder med det Frederiksen for en minkskandale. Ja, vi kan jo kigge på Sofie Løde, hans eget partimellem, siger jo, at øh, ingen kan jo købe venstre med ministerbiler i et fordæk forsøg på at undgå ansvaret i en skandaløs magtudøvelse. Nå, undskyld. Det var Sofie Løde før i dag. I dag kan du godt købe Venstre et skandaløst forsøg på at dække eller undslå sig ansvaret i en skandaløs magtudøvelse. Sofie Løde har ikke lige noget at være på Twitter endnu og fortælle, hvorfor at hun sagde det her dengang, når man sagtens kan købe Venstre. Det, øh, det var måske ikke lige helt tjekket af med baglandet, men fred være med det. Altså, hvad er en minkskandal? Men venner, når vi nu er ved folk, der måske ikke skulle have tweetet så bombastisk, Jakob Ingen Schmidt, Moderaterne, han var lige så stram i kødet dengang, han vil lige stille færdigt, det er ikke noget med at råbe og skrive fra hans side af, at forudsætningerne for, at moderaterne støtter en kommende statsminister, er, at vedkommende sidder et værdigt punktum. Det har jeg, Lars Lykke, jo gentaget i dag. Et værdigt punktum for mink sagen ved at gennemføre en advokatvurdering. Igen, hvad man skriver på Twitter, det skal man huske. Det kommer til at stå derinde. Og man skal huske, at der er rigtig mange, som lige øh, kan bruge det igen. Det har jeg da fået sine citat-tweets. Han... Øh, han er nok heller ikke så stolt i det. Jeg har heller ikke lige set, han har været ude og tweet, at øh, hvad vi siger for valget, det mener vi ikke efter valget, fordi der vil vi bare have de store biler. Men øh, noget, der bliver et problem for Jacob Ellemann, det er for eksempel Maria Ladegaard her. Hvis vi lige holder hen over her, så kan vi se landsformand for Venstres Ungdom. Det er måske lidt skræmmende, hvis man øh, sidder som Jacob Ellemann og ser, hun går ud og skriver ikke noget, men Twitter bare, vil du af med en magtfuldkommen statsminister, så stem venstre. Ja, hun har jo tidligere sagt, at hun kan slet ikke se, at man skal rende i en regering med Mette Frederiksen og gøre hende til statsminister. Så bryder man med moderpartiet. Som jeg sagde i min første video i dag, jeg tror, at Inger heller hellere end gerne vil have en flok unge mennesker over til sig, og de kan få lov at være rigtig liberale derovre det kan man ikke i Venstre. Venstre de har mere travlt med at få store flotte biler. Så har vi Birgitte L. Søge her, der også har skrevet, hvordan hun føler, at man er blevet pisset på. Både som vælger og som medlem af partiet. Og hun skriver en, en lille historie om, hvordan hun selv har hørt Jacob Ellemann sige, at det her det skulle køres til dør. At hun selv har deltaget i valget, og hvordan hun selv har gået og fortalt, at, at det her det var en af de ting, Venstre vi sikre. Og som hun skriver, jeg er så skuffet over de beslutninger, der tages i toppen i mit parti i det her dag, og jeg er svært ved at se, at det kan blive meget værre, men lad os nu se. Ja, det kan godt være, at man får den store bil, men tager man et parti på det? Ja, for Jacob Ellemann er det prisen værd. Hvis han ikke var blevet minister nu her, så var han blevet meget interesseret i at finde et job ude i det private fordi partiet vi ikke kunne fortsætte med ham som formand, det har jeg holdt på længe. Nu får han så en tur i ministerstolen, ligesom sin far. Det bliver flot. Han bliver forhåbentlig udenrigsminister, så han ligesom sin far kan sidde der og blive sendt rundt i verden og ikke rigtig have den store indflydelse, men så kan man tage og få ridderkorset den dag, og så er man en stor mand. Problemet er bare, at Jacob Ellemann er, ja, med mindre valg kommer rigtig hurtigt, at det kunne det jo gøre, så er han ikke formand ved næstvalg, fordi at øh, med det her oprør, der er i baglandet nu, hvis det breder sig, og hvis Inger Støjberg kører på, ja, så, så, så er det hans ministertid ud, og så øh, finder han drømmejobbet ude i, de, i en privat virksomhed. Og en, der straks griber fast i den her historie, det er Pernille Wermund. Hun angriber moderaterne og siger, at det handler jo en alene om at gøre lykke til statsminister, eller gøre lykke til for hans projekt kørt igennem, og det er et angreb på med danskernes retsfølelse, og at man skylder folk at undersøge det til bund. Grunden til, at historien kommer ud i dag, det er et, man er rigtig tæt på at lande en regering, to, på tirsdag, der sender Pernille Vermund et forslag i Folketingssalen, hvor man skal stemme om en advokatundersøgelse, det ved man nu, at nu er der så ikke flertal for det, når Venstres og Moderaterne, de er, ja, de er jo vendt 180 grader og er løbet for alle deres løfter. Men det skal Pernille Værmund da nok sørge for at minde dem alle sammen om. Der er skæt på de tweets, jeg viste tidligere, både fra Sofie Løde og Jakob Inge De kommer også frem på tirsdag. Og så kunne det jo være sjovt, og det er der selvfølgelig ikke nogen, der tør, fordi at der er ikke nogen, der har noget af det, som øh, man har nem mellem benene, hvis man er en mand i Moderaterne og Venstre. Men hvis dem, der sidder på de små bænk dernede, tør at stemme for det her forslag, og så sige, ja, den finger må man ikke vise til sine kunder, men øh, den midterste finger til, til formændene, fordi det her, det kommer til at give endnu mere ballade i baglandet, end øh, vi har set hidtil. Lykke, ja... Han vil rigtig gerne have det sidste tur ind i, i Rodeo, eller i, hvad hedder det, Manetien. Jakob Ellemann, han vil rigtig gerne have sig en historie. Han øh, var ellers blevet kendt som den mand, der ødelagde venstre, hvis han ikke havde fundet landet den her. Igen, det kunne være sjovt, hvis de radikale nu trak tæppet, og så sidder de der med deres 89 mandater, og har begge to gået, begået et klatant løftebrud. Altså, det vil næsten være det sjoveste af det hele, men lad os se, hvad der sker. Det her, det er, undskyld, jeg siger det, Kære Venstre, kære Moderaterne, jeres formand er til grin, og Mette Frederiksen, hun sidder og skriger og griner lige nu. Men øh, kære seere, det kan være, at jeg tager helt vejen. Skriv ned i bunden, hvis du synes. Hvis du synes, at jeg har ret, så øh, må du også gerne give det et like. Vi bliver ved med at se med. Det, øh, det bliver kun mere og mere ja, åndssvagt fra dag til dag. Vi ender snart ligesom i USA. Det kan være, at Trump han kommer her og stiller op også på et tidspunkt. Kan du have en god aften?